Når du har oprettet en leverandørgruppe, er du nu klar til at oprette dine leverandører. Start med at åbne fanen Regnskab, og i menuen til venstre skal du under Søgning og Lister trykke på Leverandører. Hvis du gerne vil effektivisere oprettelsen af dine leverandører nu og i fremtiden, kan du trykke på Mere og vælge Opsætning af leverandører. Her kan du så lave en standardopsætning, som automatisk vil gælde, når du opretter nye leverandører. For eksempel kan du vælge at alle nye leverandører skal tilføjes til leverandørgruppen diverse og dertil med en fast betalingsbetingelse. Derudover kan nye leverandører automatisk også blive oprettet med det næste ledige leverandørnummer, hvis du sætter et flueben i feltet automatisk nummerforslag. Til sidst kan du også lige angive et standard layout, og når det er på plads, kan du trykke gem, så indstillingerne træder i kraft. Nu skal du så finde den blå knap hvorpå der står ny leverandør og den må du gerne trykke på. Det åbner et nyt vindue hvor du kan se to faner der henholdsvis hedder leverandører og referencer og betaling. Som du kan se, er leverandøren allerede oprettet med et leverandørnummer, en leverandørgruppe, en betalingsbetingelse og et dertilhørende layout. Men for at spare dig endnu mere tid og trykke på tastaturet, kan du blot ved at indtaste leverandørens CVR-nummer automatisk få udfyldt mange af de resterende felter. Du kan vælge at udfylde feltet udgiftskonto, hvis der som standard skal bruges den samme modkonto, når du opretter leverandørfakturer. Under referencer og betaling kan du så indtaste leverandørens bankinformationer, så du igen kan spare dig noget tid, når du opretter leverandørfakturer i fremtiden. Og vi ved godt, det lyder som om, vi sprøjter en masse ananas i egen juice, men hold da op, hvor kan man spare meget tid ved at automatisere sit regnskab. På falderæbet vil jeg blot bare nævne, at hvis du opretter en udenlands leverandør, så skal du lige være opmærksom på at lave den korrekte momzoneopsætning. Det kan du læse meget mere om i vores guide Vælg den rigtige momszone på din kunde og leverandør, som du finder inde i Ecopedia.